Hej, i den her video der skal vi se på, hvordan man kan lave lineær regression med GeoGebra. Vi skal lave lineær regression på det her datasæt, og vi skal også finde hældningskoefficient og skæring med y-akse, altså A og B. Så skal vi lave et residualplot, og vi skal finde det største afviser, det vil sige det største residual. Så skal vi udregne forklaringsgraden og vurdere, om det er en god lineær model. Så det første vi gør, det er at starte GeoGebra, og så går vi lige hen og siger, at vi vil gerne have en regneark til at taste data ind. Så skal vi lige trække den lidt til siden her, så har jeg tænkt mig nu at indtaste mine data her, og her skal vi jo så have antal par per hektar. Det er en god idé lige at lave en beskrivende tekst øverst i regneark, så man ser, hvad det er, variablen dækker over. Og gerne med en enhed, hvis der er sådan en her. Og så har vi her kuldstørrelsen. Og så begynder jeg så bare at taste tallene ind her. 5, 18 og så videre. Sådan, nu har jeg tastet mine tal ind, og måske undrer du dig over, hvorfor der er så mange cifre. Og det har noget at gøre med den måde, jeg har indstillet GeoGebra til. Det jeg har gjort, det er, at jeg har været inde under indstillinger, og så har jeg herinde valgt afrunding 5 betydende cifre. Det er en god idé, fordi default indstilling er 2 decimaler. Jeg synes, det er bedre med nogle flere cifre, og det vil du få meget mere glæde af senere hen. Så hvis du siger gennem indstillinger, så vil det være gemt for fremadrettet, når du åbner en GeoGebra-fil, at du har flere cifre at gøre godt med. Du kan altid ændre det selvfølgelig. Og det jeg så gør, det er, at nu markerer jeg mine data, så jeg markerer lige det område, hvor der står tal. Så klikker jeg på søjlen heroppe og siger regressionsanalyse. Og så bliver der så lavet en regression, eller det vil sige, at i første omgang bliver der lavet et punktplot af data, så ud af x-aksen, der har jeg min antal ynglende par per hektar, og så har jeg ud af y-aksen de gennemsnitlige kuldstørrelse. Og så kan man hernede vælge, hvad for en model af regression man vil lave. Og vi skal jo lave lineær regression, så det gør vi her. Og så kan vi så se her, der står vores ligning for den bedste rette linje, og vi kan nu aflæse vores værdi for A, altså hældningskoefficienten, og vores værdi for B, altså skæring med y-aksen. Det kan være en god idé lige at gå op og vælge indstillinger her, og så sige, skal vi se en gang her, jeg tror faktisk lige at tage de generelle indstillinger her, og så se på antallet af cifre. Det havde vi set på før, jeg ved ikke hvorfor den ikke er blevet gemt ordentligt her. Nu gør jeg lige til 5 betydende cifre. Gemt sådan der. Så lukker vi det igen. Så kan det være en del lige lave en note herover. Måske kan vi lige se, at jeg godt lige vil lave en tekst her. Så vil jeg se, her har vi vores hældningskoefficient. Den har jeg bestemt her til minus 0,097,062. Sådan der, og her igen noget tekst. Jeg siger lige, at det er tekst der, for ellers bliver GeoGebra forvirret. Her har vi så min konstantled, eller skæring med y-akse, 4,8097. Sådan der. Nu har jeg svaret på det første spørgsmål i opgaven, som jo var at finde data, eller finde tallene A og B ud fra tabellens data. Nu skal jeg så tegne et residualplot og bestemme den største afviser. Hvis jeg vil lave et residualplot, så kan det være en idé at have det sammen med grafen altså sammen med punktplottet og den bedste linje, så derfor vælger jeg lige den her knap, hvor man kan få 2 grafer vist. Og så vælger den selv residualdiagrammet. Jeg kan også selv vælge det her. Jeg kan også have lavet det heroppe, hvis jeg vil. Så her har vi vores residualplot. Så det er det, vi ser her, og vi kan lige kommentere på residualerne, at det ser ud som om de ligger relativt tilfældigt og fordelt om linjen. Det største, og dermed ser det ud som om den lineære model er rimelig fornuftig. Det største afviset ser vi, eller det ser vi i det her punkt, som er også dermed giver det største residual. Måden vi kan få residualets talværdi at vide, det er ved at vælge kopiere til tegneblok. Og hvis vi gør det, så kan vi se, så kommer der herover i tegneblokken, eller i algebra-vinduet herover en liste over residualer. Og vi kan så lede i listen her. Residualerne, det er anden koordinaten. Første koordinaten, det er det antal ynglende spidsmusepar per hektar, altså x-koordinaten, og anden koordinat, det er så residualet. Så det her kan vi lede blandt residualerne og se, at her ved 55 ynglende par per
hektar, der har vi en afvigelse på minus 0,076, kan vi runde af til. Så her kan vi lige lave en tekst, hvor vi lige skriver største residual er minus 0,076. Sådan der. Så har vi svaret på spørgsmål B. Nu skal vi så finde forklaringsgraden og vurdere, om det er en god lineær model. Så vi går lige tilbage til GeoGebra. Og for at fremfinde forklaringsgraden, så skal vi klikke på statistikknappen heroppe. Hvis vi klikker på statistikknappen, så kommer der et vindue frem, hvor vi kan se, at forklaringsgraden den er 0,9650. Det kan være, at vi lige skal notere det her også. Så her har vi forklaringsgrad. Og forklaringsgraden er 0,965. Og det er jo et tal, vi skal prøve at vurdere, hvor tæt er det på 1, og det er der ganske tæt på 1. Så når vi sådan skal diskutere, om det er en god lineær model, så kan vi sige, ja, det kriterie er opfyldt, tallet er relativt tæt. Og det er jo udtryk for, at punkterne ligger ganske pænt. Men en anden måde også at diskutere, det er at se på størrelsen af residualerne i forhold til de y-værdier, der er. Og det største residual, det var jo 0,076, og det forekommer der, hvor vi har en gennemsnitlig kulstørrelse på 4,2. Så man kan jo prøve lige at regne ud, hvad er 0,076 divideret med 4,2. Så kan vi så se, at den brøk, der er kun 0,02 sådan cirka. Det vil sige, at afvigelsen er kun cirka 2% af den y-værdi. Det vil sige, at det afstand her, det udgør kun cirka 2% af afstanden fra grafen og helt ned til x-aksen. Vi kan jo ikke se x-aksen, fordi at y-aksen er skaleret til et andet interval her. Så alt i alt må man sige, at det er en ganske udmærket lineær model.